Alexa derude. Jeg er her i Storm Dam. Og jeg kan jo bare kalde mig Stormis, ikke? Jeg er i gang med at lave den her YouTube-kanal, fordi jeg kæder mig i sommerferien. Jeg skal nå at lave, ja. Så prøv at hygge mig lidt med det, og for at underholde nogen. Så det er mine ting, jeg gør jo. Så må I lige se, om I har nogle interesser også. Så bare skriv ned i kommentaren, hvis I spørger mig om noget. Jo. Så yes, og det er lige de interesser, jeg har. Jeg kan godt lide fodbold, for eksempel Manchester United, hvis jeg ikke har nævnt så meget. Har også en computer og sådan noget. Den er ikke så god, den er gået lidt et stykke. Den er ikke sjovt, virkelig ikke, fordi den er god, og så et tv. Og så United-fan jo, hvis ikke jeg har sagt det i overvejen. Så har jeg også selv spillet fodbold, hvor der står Storm Dam her på, hvis bare kalder mig Stormis, hvis I vil. Så United selvfølgelig ikke. Så det er bare det, jeg vil sige nu. Så må I jo hygge jer derude. Så kan det jo være, at jeg lægger noget op på et tidspunkt her. Så ses.